Hører jeg musik på computeren, eller hvor hører jeg musik? Telefon. Eller i bilen, når I kører bil, eller på jeres telefoner. Vi skal spille en sang, som er lavet af en, der hedder Charlottes. Kender I ham? Ja. Vi skal spille et nummer, der hedder Tom og Verden. Og I må gerne synge med, når vi kommer til omkvædet. Men ikke før. Ikke før. Okay, så er det ikke, at du står. Var der stadig en sky lige over os. Der var noget i luften, og så